nyhederne. God aften. Drama. I København. I dag blev Bamse og Bamse og kyllingen fundet død og livløs. Fuldstændig. Og vi har ham faktisk fået lov at få... Vi får lov at få min studie død. Og livløs. Fuldstændig. Lige præcis. Ja. Jeg tror, han skal lige gå eftersøgning på. Kom ikke. Nå, andre nyheder. Ja, vi har fået besøg af Elling, som sørger rigtig ked af det. Rigtig ked af det. Kom ind i studierne. Elling. Så vi kan sørge. Hvordan synes du det er? Meget. Bamse er død. Ja, og det ved jeg. Elling, er du helt normal? Ja, men det var mig, der gjorde det. Og jeg var ham. Jeg kan ikke lide det nok. Og nu har jeg fået AIDS. Har du fået AIDS? Ja! Og jeg var knaldt dig. Elling, ud. Nej! Ud! Elling! Lagt over. Okay. Nu til morgen i dag. Kom ind morgen i dag. Hun hedder Penis. Good. Fødder. Ikke igen. Tørklæder. Perfekt tørklæder. Ja. Hvis min kameramand kunne holde kameraet ordentligt, så går vi videre til vejret. Det her er Christine Clitoris Anus med nyhederne. Og nu til vejret. Nej! Og nu til vejret. I dag har det været sådan rigtig godt vejr med sol og sne og lyn, og det bliver samme vejr i morgen. Der bliver 40 grader, som I kan se, og det er faktisk rigtig dejligt. Jeg tror, jeg vil tage min tørklæde på og min bikini, og så lægge mig ud i sneen og sole mig. Så vi ses derude. Hej. Og nu til aftenshowet. Det var Milena Penis Klunkian. Nu kommer reklamer, og efter det talkshow. Hej. Min tid er nu. Men det er jo wow. Gør sådan fuldendt. Jeg har aldrig duftet til. Noget lignende. Gå ind på date.dk nu. Har du en baby? Nej. Sorry, Ulla. Ej, hvad være? Jeg klemmer. Nej. Hvorfor? Af mig. Jeg har en blæ. Nej. Jo. Men, au. Jeg klemmer til. Nej. Sådan. Der slår jeg. Au, lad være. Så slår jeg igen. Au. Maxi Plus. De bedste blæer. Melder til dancing. Nu. Melder til dancing. Det er for fedt. Det er fucking fedt. Jo. Nu til talkshow. Og i dag skal vi så have besøg af... Ja, i dag skal vi så have besøg af en Kirsten Nielsen. Hun blev gravid for 2 år siden og fødte så, men hendes barn blev altså en gris. Og kan vi få Kirsten ind i show? Hey. Hej. Hvordan føles det så at få en gris som søn? Det er meget svært. Jeg elsker bare mine børn. Elsker mine børn. Jeg har 2 børn. And jeg kan glemme. Men det er gris. Gris, jeg elsker gris. Men det er meget svært at elske gris.
alle landmænd på at slagte hende. Alle prøver bare at slagte hende. Jeg synes ikke, det er ikke normalt gris. Nu er gris, og det er ikke en normal gris. Jeg elsker den her gris. Jeg elsker den. Elsker den. Jeg er meget ked af at høre din sørgelige historie, Kirsten. Hvor er det, du kommer fra i landet? Europa. Kommer fra Europa. Kommer fra Europa. Gris kommer også fra Europa. Normalt, jeg elsker grise. Kan jeg få lov at vide, hvem faren er? Jeg har meget ondt af dig, skat. Det er Frog. Skal du se Frog? Nej. Vil du se Frog? Jo. Jeg er homo. Det er en pige. Det er Frog. Se. Men jeg hader Frog nu. Klam Frog. Fuld med dig. Hvordan? Jeg forstår bare ikke helt, hvordan et menneske og en frø kunne få så et liv under sådan en gris. Jeg må lige vise dig noget. Jeg elsker. Og jeg er ikke et menneske. Nå, du er gris. Nul. Det forklarer din mening. Jeg er en sæl. Og jeg hedder Slattensæl. Ikke Kirsten. Måske Kirsten. Giv mig gris. Så går vi. Vi skal blive slagtet. Jeg gider ikke have mere. Bare det. Ja, og det var så Kirsten Nielsen på 37 år, som lige havde fået sin søn Gris. Grisser. Og den næste er så også en moder, som hedder... Undskyld, strømmen gik lige før. Og den næste, vi skal have besøg af, er så Esmeralda Clausen. Hun blev født, eller ikke hun blev født. Hun var gravid, og så hendes mave blev rigtig, rigtig stor. Og så efter noget tid, så lige pludselig, så barnet det kom ud, men det kom op igennem hendes bryst. Og nu har hun så 2 hoveder og en meget stor mave. Kan vi få Esmeralda i studiet? Goddag, Esmeralda. Ja, jeg kan høre, at jeg har påvirket din stemme. Okay, hvad hedder din søn? Nå, undskyld. Okay, Snehvide. Goddag. Hvor gammel er det, hun er? Hun lige fyldte en dag. Nå, okay. Bare så hurtigt. Ja. Altså, nu skal publikum langt væk. Vagt! Mange tak. Nej. Okay. Altså, Esmeralda. Hun blev gravid som kun 26-årig. Og man kan godt se, at hun er lidt ung. Og hun har sådan noget en sygdom, der gør, at hun ser meget yngre ud, end hun er. Ja. Det er meget sørgeligt. Ja, det er godt, Esmeralda. Selvfølgelig... Hold din mund. Videre. Nej, videre. Ja, hvad så? Min datter, hun er jo kridset i ansigtet. Det var fordi, at der kom en og slog hende med en kølle i hovedet. Og der var selvfølgelig maling på. Så alt maling smittede af på hende. Selvfølgelig faldt det af igen. Men der var også kalk i. Og det gjorde så, hun blev helt hvid. Nå. Okay, Og kan du så... her, hun kan ikke tale endnu. Hun er kun en dag. Okay, er det så Muk, der forklarer pelsen? Nej, det er fordi, at nu er jeg jo ligesom homo, ikke? Og fordi jeg er homo og biseksuel, så synes jeg, det er sådan lidt synd, at det bliver en bjørn. Men det er jo lidt klart, når Elling her, det er faren. Og Elling, det er jo selvfølgelig faren. Alle ved jo, at Elling er en vej. Nej, det er sådan en lille skib. Nej, Nå, Elling er en vej. Den er Elling er en vej. ja, men altså, ja, farvel til dem. Nå, det var en meget sørgelig historie, og i dag, der har vi faktisk haft besøg af 2 personer, som var blevet gravide, og har fået den misfoster af et barn, fordi de var homoseksuelle, og fordi at publikum skal holde sig langt væk. Og jeg har pausen. Nej, kryg, at husk at spise sundt. Og husk at ikke parle med dyr. Dumme krykke. Hej. Farvel og tak, og jeg håber, at det skal en handling nok. Farvel og tak.
Farvel. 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 Farvel! Lavet af Emma. Christina. Emilie. og Milena! Og... Mange tak til Bamse, Vent, han har... Snehvide, Gris Gris. Elsker gris. og Elling. Ja, men på gensyn.